sammen, og velkommen til Rødskib. I dag har jeg min ven med. Det var dårligt det der, men det er meget. Min ven med Anemone. Ja. Vi skal teste sådan noget slik. Ja, fordi der har været Bryggen i dag, så ja. Anemone slik. Og det er sådan, vi sidder over sådan, I behøver ikke se det. Vi sidder på sådan en festivalplads, der er ved at blive lavet. Altså ikke lige nu, men lidt akavet. Ja, lidt akavet, men der er ikke rigtig nogen. Så Nej, der er ikke nogen. Der er helt tomt. Men det er sådan heller ikke helt. Ja, også fordi det er sådan aften lige nu, så det er sådan lidt. Klokken er sådan 6:30. Okay, hvad skal vi starte med nu her? Ja. Det er sådan nogle her dumle pastiller. Jeg tror ikke, jeg har smagt. Jeg har ikke smagt dem. Jeg har smagt sådan nogle med Marianne. Marianne på det, så kender du dem? Okay. Og det er pastiller, det man skal tykke i dem. Kan man sige? Det er jo bare smart, det er bare med. Du skal huske at sige, hvad vi giver dem fra 1 til 10. Jeg giver dem her 5 ud af 10. Jeg giver dem 6 ud af 10. Ja. Det er smartest med doble æg. Så tager dem her. Så sådan her. Jeg har slet ikke et sådan nærmest en helt pakke. Nej. Vi kan godt lide dem, okay? Ja, okay. Vi kan ikke vente. Okay, vi så tager bare lige skal vi gøre det? Og så, ja. Jamen, det var bare de klassiske. Men. De smager godt. Min tand. Au! Ja. Nej, men det gjorde ondt, fordi min tand var ikke tykke. Jeg har en rødt i tand, så det er sådan, jeg har en rødt. Den sidder så fast op i min rødt. Jeg har 2. Op i tandkødet her. Og nogen, der sidder så fast. Ja, så. Må jeg vælge en ting nu? Ja. Vælger bare. Dem har vi smagt, men sådan. Ikke lige den her gang, fordi de jeg har lige. Er det ikke også en anden smag? Nej, det var ikke dem her. Det var nogle andre, som jeg bare. Dem har vi ikke lige filmet taste test med, men det var bare lige nogle andre. Det er lige originale. Det smager bare, okay? Okay. Kildemos. Det er sådan en tand. Det er fra Mustang. Fin cykel. Efter den her taste test, tror jeg også, vi skal til at lægge igen. Jo, skal vi det? Ja. Nå, men ikke nu. Ikke nu. Jeg åbner bare lige dem her, så de er klar til senere. Men det er noget, vi skal gøre til sidst. Det gør vi til sidst. Dem har vi også smagt. Dem smagte jeg første gang i dag. Så må I vende med at se, hvad det er. Og i morgen har smagt den. Har du smagt mange gange før? Ikke så mange. Du må ikke sige, hvad det er. Men det starter med S. Så kan I lige tænke over det. Okay. Ja, så har vi dem her. Hvorfor vælger du det? Må jeg se? Det ved jeg ikke. Er det min tur? Nå, ja. Jeg kan ikke huske, om jeg har smagt den. Jeg tror ikke, jeg har smagt den. Er det ikke bare sådan nogle karameller? Nå, er det bolsje? Ja. De er hårde. De er bare sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Jeg gjorde sådan her. Der er meget sol i den. Ja, jeg gjorde sådan her. Og 2 i. Jamen, de er jo bare gode. De er gode. Skal vi lige pause, indtil vi har spist dem? Nej, kan vi egentlig ikke, fordi jeg vil gerne sutte på dem. Så det åbner dem her. Ikke spise dem nu, men åbne og sætte dem ned. Fordi dem kan vi tage bagefter så. Vi åbner lige hurtigt. Dem spiser vi om lidt. Men det er fordi, vi skal lige åbne. Og vi taste-tester over begge. Så kan vi nemlig lige tage bolden nu. Du kan bare tage den ud, den der. Så tager vi bare herover den mulighed. Så kan vi gøre sådan her. Og så kan vi tage den lige hvor I. Hold lige her. Det kan du ikke holde. Nu skal jeg bare have skarvet. Skal vi sådan her. Læg det over. Og så kan du spille den ud den her. Og så kan vi sende forslag. Jeg spiller den lige ud. Jeg gør sådan her. Ellers tror jeg, der kommer savn med sådan en lille klap. Jeg gør lige herude. Det er sådan lidt klamt, de ser dem. Bro, jeg har lige gjort det. Okay, bare læg den. Jeg håber ikke, hvis de blæser væk, er det Una? Nej. Okay, skal vi tage med dem her? Det er sådan nogle her. Vi starter med den her. Det er sådan, jeg tror det er skovbær. Skovbær. Ja. Må jeg brække? Nej, vi tager bare en af. Ja. 2, ikke så svært. Ja. Ej, fuck, den er hård. Ja. Hvad er det her? Er det karamel? Okay, jeg tror, den har været på køl. Ja. Jeg har slet ikke haft chokolade på køl. Jeg har smagt den før med hindbær. Hindbær og jordbær. Og citron, men ikke det her. De er gode. Vi smasker lidt, fordi vi er så hårde. Ja, undskyld. Men de er meget hårde. Hvem fanden gider egentlig at se den her video? Jeg ved ikke. Også. Ej. Okay. Nej, vi tager også lige noget mere den her. Nej, nu skal vi. Jeg kan ikke vente. Ej. Vi har det.
Jeg river. Den er Og fryser. ikke spist det, du. Den er orange. Den pakken ser ud som... Jeg kan lige finde. Det er fordi, der er ikke flere i. Der er ikke så mange i. Den der var der sådan 3 i, tror jeg. Nej, Og jeg det her det er bare med appelsin. Det er sådan en meget mærkelig indpakning. Ja, så Okay, au. det er jo bare Og karamel. de der, som vi lige har tastet, den lille af karamellerne, den var der 7 i. Ej, var det 6? Jeg tror, sådan 6-7 stykker. Ej. Nej, det siger jeg ikke. Lige nu kommer, jeg tror, kan ved mig, fordi jeg redigerer den. Jeg ved ikke, om det sker. Men da Mune sagde 6-7, tror jeg, der kommer 6-7 i. Nej, jeg ved ikke. Det er bare noget, jeg gætter på, selvom det er mig selv, der redigerer. Jeg ved ikke, om det bliver. Skal vi afsløre, hvad det er? Har du vist? Nej, ikke nu, ikke nu. Okay. Jeg er nu bare lige at gøre sådan her. Jeg ved ikke, om vi så det. Sneak peek. Hvor I så det. Stop videoen nu. Nu. Nå, okay, skal vi vise det? Ja, okay. Nej, jeg stopper, drejer rundt, og så stopper jeg den. Okay, drejer rundt. 3, 2, 1. Ej, okay, det var dårligt. Det er Sour Patch Kids. Det ligger lige en del, fordi vi har åbnet. Og der har kun smagt dem én gang. Og det er sådan ret mærkeligt. Ja, og det var i dag. Kendt. Skal vi lige åbne? Der står bare kendt på dem. Nej, ikke helt åben. Nu bare sådan her. Det er sådan. Ja, det Der står kendt på dem. kendt. Gør der? Ah ja. Jeg fik en lilla. Det er bare sådan en orange. menneske. Det er ikke alle, Men jeg har det virkelig dårligt med sådan at spise slik, der er lavet. Ja, ja. Det er så næstigt. Og de suger på den gode. Mm. Jeg elsker de sorte er næsten mine. De er lige med lakrids, de er med blå. De er med blå. Ja, de er med blå. Det er min yndlings. Og det er også min. Den grønne kan jeg ikke så godt lide Og de med sure. pære eller æble. Den er nødt ikke. Sådan drikker den her. Man kan bare ikke lide sukker. Jeg hader dem. Jeg tror ikke, jeg smagte den. Æble. Pære og æble, tror jeg. Nej, det er ikke særlig god. Ja. Ej, det er fandme ikke særlig god. Og sådan den der mest af jer, tror jeg. Jeg går lige herover, det er sådan lidt næste. Hvorfor kigger jeg? Ej, det gider jeg ikke. Ej, røg det på tæppet? Nej, det var papir. Absolut. Ja. Jeg synes, de røde, det er sådan lidt mærkeligt eftersmag. Ja. Jamen, de røde har sådan en rigtig kirsebær eftersmag. Men lidt gummi. Men det er gummi. Det er lugt. Ej, ikke fra før. Ej. Har vi en filmer? Nej, jeg glemmer lige. Jeg glemmer at filme. Jeg kaster den her. Skal jeg kaste den her? Okay. Det var egentlig alt for vores test, så er det ikke? Luk øjnene. Det var den grønne. Ja. Bare spil den på græsset. Au. Nu kan jeg lide. Det var det. Du vil have græde i det. Ej, er det? Det er Nu har vi det sammen. Ej, hvor er de dårlige. Jamen, det var egentlig Ikke alt det for vores test. Nej, det er sådan. Ja. Så Tak fordi vi så med, hvis jeg hvis jeg kan lide det, så skriv like. Ja, hvis jeg Så laver vi flere. Hvis jeg har set hele videoen her til slut, så hvad for en måde, du skal lige lave kommentarer. Kan de overhovedet det? Har du sendt det til? Ja. Okay. Så skal I skrive en hjerte-emoji, fordi vi elsker at gøre det. Nej, lav en hjerte.